Velkommen til Lydervisen for uge 22, der læses op af Sydkysten Nord den 31. maj, af Lokalavisen Vestegn den 1. juni og af Sydkysten Weekend den 3. juni. Oplæser er Niels O. Tinesen. Kommunal information. Ishøj Bibliotek. Udstilling af Ishøj Lokalarkiv. I juni måned udstiller Ishøj Lokalarkiv på Ishøj Bibliotek. Vind billetter til Den Lille Prins og lav din egen papirflyver. Fra den 6. til den 11. juni kan du komme forbi biblioteket og lave din egen seje papirflyver. Samtidig kan du besvare fire spørgsmål om historien om Den Lille Prins og være med i konkurrencen om to billetter til filmen i Isøj Bio. Gratis kræver ikke tilmelding. Man læser. Læseaften for mænd onsdag den 15. juni kl. 18.30 til 20.30. Læseaften for mænd med vandretur i Ishøj Byhav og efterfølgende diskussion af Haruki Murakamis bog Hvad jeg taler om, når jeg taler om at løbe. Deltagere kan købe bogen til specialpris i Bog og ID i Ishøj Bycenter. Tilmelding nødvendig. Se mere på www.ishøjbib.dk Brugerundersøgelse. Hvad synes du om dit bibliotek? Hjælp Ishøj Bibliotek med at blive bedre og vinde gavekort til bog og idé. I uge 20-23 kan du deltage i en brugerundersøgelse om Ishøj Bibliotek. Det er let og tager kun 10 minutter. Du kan deltage i brugerundersøgelsen på Ishøj Bibliotek via hjemmesiden www.ishøjbib.dk eller på bibliotekets Facebook. Her kan du også læse om, hvordan du deltager i lodtrækningen om et gavekort til Borg på 250 kroner. Brugerundersøgelsen er et led i en landstækkende undersøgelse, som Slots og Kulturstyrelsen laver i samarbejde med landets biblioteker. Du er selvfølgelig anonym, når du deltager. På forhånd tusind tak for hjælpen. Ishøj Kulturcafé, uge 23. Biografen. Alice i Eventyrland bag spejlet i 2D. Til og med 8. juni kl. 14 den unge Slatan til og med 8. juni kl. 16.30. En mand, der hedder Ove, til og med 8. juni kl. 19. Robin Crusoe i 3D, til og med 8. juni fra kl. 16. Fra 9. juni kl. 14 i 2D. The Assassin, til og med 8. juni kl. 14 og 19.15. Fra 9. juni kl. 16.30. Den Lille Prins, fra 9. juni kl. 16. Free Hell fra 9. juni kl. 14. Money Monster fra 9. juni kl. 19. Det sprit nye testamente fra 9. juni kl. 19.15. Kunstudstilling i juni måned udstiller Alice Brøndum malerier. Fest i Ishøj Svømmehal. I Ishøj Svømmehal er vi utrolig glade for alle vores trofaste badegæster. Derfor vil vi holde et brag af en fest på vores sidste åbningsdag inden renoveringen. Grundlovsdag den 5. juni kl. 10-17 til vil der være en masse aktiviteter for både børn og voksne. Alle aktiviteter er gratis og kræver blot en almindelig entrébillet. Se hele programmet på www.ishøjsvømmehal.dk Havfru Workshop og Sauna Gus kræver tilmelding. Henvend dig i svømmehallens reception eller kontakt os på telefon 43 57 71 72. Vandkulturbåden Havfruen. Ishøj Byråd har besluttet at øge antallet af adgangsnøgler til vandkulturbåden Havfruen. Derfor er det igen muligt at købe en nøglechip og få sig en dukkert med sauna og gode omklædningsfaciliteter alle dage i hele kalenderåret på nær onsdag fra kl. 13 til 21. Adgangen kan købes på Ishøj Turistbureau, i Store Tor 20 i Ishøj Bycenter. Turistbureauet har åbent mandag til fredag kl. 9.30 til 16. Nøgletippen koster 110 kroner, og adgangen koster 425 kroner for et helt år. Da antallet af adgangsnøgler stadig har en begrænsning, har Byrådet besluttet, at der frem til mandag den 13. juni kun kan sælges adgangsnøgler til Ishøjborgere. Først derefter vil borgere, der ikke bor i Ishøj, have mulighed for at kunne købe adgangsnøgle. Gratis Rådgiver Café. Ishøjs virksomheder, nye selvstændige og iværksættere har mulighed for at få konkrete svar på konkrete spørgsmål af en række af vores lokale rådgivere: Advokats, revisor, ledelses- og forretningsudvikling, IT og e-handel, salg og marketing. Den 9. juni 2016 kl. 16.30 til 18.30. Sted. Iværksætter Ishøj. Ishøj Bycenter. Store Torv 20. Anden sal. Pris deltagelse er gratis, og der serveres kaffe, te og kage. Tilmelding er nødvendig. www.iværksætterishøj.dk under arrangementer eller på telefon 43 57 72 56. Store cykeldag, søndag den 12. juni kl. 10.00. Traditionen tro til en tradition 2 indbyder vi til en dejlig cykeltur i Ishøj. Mød op på Ishøj stationsforplads, medbring cykel og tag familien med. Der er to ruter, en på 24 km og en på 5 km for børnefamilier. Begge ruter gør stop undervejs, så alle kan være med, og alle har mål ved Brede Kærgård. Se mere på www.visitvestegnen.dk. Der vil være muleposer til de første 75 møde. Kort over ruter udleveres ved turens start. Arrangør Vestegns Cyklistforbund i samarbejde med Isøj Kommune. Kom og hør om den nye affaldsordning. Den 1. juni er vi begyndt at sortere mere af vores affald i Ishøj Kommune. Er du interesseret i at høre mere om den nye affaldsordning? Og vil du ind i en moderne skraldevogn, som er delt i to rum, så den passer til de nye todelte beholder, så affaldet ikke bliver blandet sammen? Så kom forbi lørdag den 11. juni 2016, hvor der vil være affaldseksperter fra Vestforbrændingen og repræsentanter fra Grønt Forum, der kan svare på dine spørgsmål. I Bycenter kl. 10 til 12 ved parkeringspladsen ved Bilka, Ishøj Østergade 43, 26.35 Ishøj. Netto ved Køgevej kl. 13-15, Torslundevej 2, 26.35 Ishøj. Du kan også se gode løsninger, få gode råd og stille spørgsmål i affaldsbutikken i Ishøj Bycenter ved siden af borgerservice. Butikken er åbent i dagtimerne og bemandet af medlemmer af Grønt Forum torsdag mellem kl. 15 til 17. Vi er fælles om genbrug. Dit affald er nemlig for godt til at smide ud. Du kan læse mere på www.ishøj-affald.dk Dødsannoncer Inge Irene Dalgaard, født Nielsen, 6. marts 1927 til 19. maj 2016, er stille såret ind efter længere tids sygdom. Du vil blive savnet. Tak for din omsorg, varme og kærlighed til os alle. På familiens vegne, Svend Erik, Anne Lise, Johan og Jane. Bisættelsen finder sted i Hundige Kirke, torsdag den 2. juni kl. 11.00. Vores kære mor, svigermor, mormor og farmor Grete Jensen, 24. august 1940 til 26. maj 2016, er stille sovet ind efter kort tids sygdom. Familien, bisættelsen finder sted fra Vejleå Kirke tirsdag den 31. maj kl. 11.00. Tusind tak for al opmærksomhed, blomster. Og venlig deltagelse ved afskeden med min elskede mand og vores savnede far, John Winkel, Tina, Simon og Anders. Vores kæreste mor, Kirsten Andersen, født 22. maj 1922, død 21. maj 2016, er stille sovet ind på familiens vegne, Birte og Ole Stavning. Bisættelsen finder sted i Greve Kirkekapel, onsdag den 8. juni kl. 13.00. Artikler Frivillige og idrætsmestre hyldede. Det lokale foreningsliv i Ishøj blev hyldet for 21. gang med priser og erindringsgaver fra byrådet. Ishøj Kommune hyldede den 26. maj for 21. gang det lokale foreningsliv med sin traditionelle årlige pokalfest, hvor der som i de tidligere år blev uddelt fire hovedpriser. Foreningslivets frivillige, ulønnet ledere og aktive medlemmer udgør en afgørende rolle for kultur- og fritidslivet i Ishøj. Foreningernes mange og varierende aktiviteter gør det muligt for borgerne at have en meningsfuld og aktiv fritid. Det ønsker byrådet at fejre, sagde borgmester Ole Bjørnstop i sin velkomsttale til de godt 200 fremmødte i bevægelseshallen i Ishøj Idræts- og Fritidscenter. Den store frivillige indsats i kommunens foreninger har ikke kun gavne bredden, men også eliten. Udover at støtte breddeidrætten er Ishøj Kommune med til at understøtte foreninger med eliteniveau. Det har vi fantastiske eksempler på i de tre eliteforeninger, som har modtaget støtte fra Elite eliteidrætspuljen. Ishøj Volley har netop opnået bronze i ligaen for herrer, og ikke nok med det, så har ungdoms- og børneholdene høstet medaljer af fineste karat. Ishøj Cricket Club karakterer på højt niveau i alle aldersgrupper og kan bryste sig af at være sjællandsmester på seniorniveau og danmarksmester i både drenge- og juniorrækken. Ishøj Karateklub har et væld af udøvere, der høster medaljer på allerhøjeste niveau, heriblandt guldmedaljer til DM, sagde Ole Bjørstop. Modtager af idrætslederprisen blev Svend Erik Helding fra Ishøj Gymnastikforening. I sin begrundelse for tildelingen sagde Ole Bjørstrup, at Svend Erik Heldings frivillige indsats kom mange til gode. Især prisvinderens flere for IT kommer gymnasterne til gode. Som ansvarlig for IT i foreningen, og særligt for hjemmesiden, har du været med til at løfte foreningen. Ikke nok med det, så bruger du også dine kræfter på bestyrelsesarbejde. Du er hjælpsom, vil gerne lære fra dig, og deltager aktivt i foreningsarrangementer, blandt andet som fotograf. Du tager endda ind imellem natten i brug for at holde hjemmesiden op Og du gør et unikt stykke frivilligt arbejde, hvilket vi hermed hedrer, sagde Ole Bjørstop. Foreningslederprisen blev uddelt af formanden for Kultur- og fritidsudvalget, Sengøl Denis, og tilfældt formanden for Ishøj Sportsfiskerklub gennem de seneste 15 år, Sten Lyngsø. Du er en sand ildsjæl, som også tager aktiv del i offentlige debatter, herunder arbejde med Vandensbæksøerne, hvor du er i kontakt med Bane Danmark omkring opgravningerne, så der undgås forureninger i søer og i åen. De sidste 21 år har du stået for udsætning af havørets molts i havnområderne i Ishøj. Det betyder, at det i dag er et yderst attraktivt område, der tiltrækker lystfiskere fra både Danmark, Sverige, Tyskland og Skotland. Din og klubbens store indsats bærer tydelig frugt. Ishøj Sportsfiskerklub var i 2015 oppe på 430 medlemmer og dermed en af Danmarks største fiskeklubber. Det er vel at mærke i en tid, hvor mange fiskeklubber har oplevet nedgang i medlemstallet, lød det i -de Sengel begrundelse for pristildelingen. Den nye ungelederpris fra sidste år er specielt målrettet ungdomsledere under 30 år, med specielt fokus på kommunens mange unge foreningsmedlemmer under 18 år. Første gang prisen blev uddelt, gik den til Sabrine Terse og Julie Bannebjerg fra Ishøj Gymnastikforening. I anden omgang tilfaldt prisen Ali Aktar fra Ishøj Cricket Klub. Du startede i Ishøj Cricket -klub som miniputspiller. Det blev hurtigt tydeligt, at du ikke blot har et stort talent for cricket, men også et talent for at begå dig blandt dine holdkammerater og for at gå forrest. Du har nu et stort ansvar i klubben i tæt samarbejde med jeres formand, Asmats. Du er aktiv i forhold til at trække nye medlemmer til. For dig handler det ikke kun om cricket, men i særdeles tid også om de unge spilleres velbefindende. De unge i klubben nyder godt af, at du har tid til en sluder om løst og og fast, og du møder alle i øjenhøjde. Du yder en stor indsats for ungdomsarbejdet i klubben. Der er ingen tvivl om, at du er en fantastisk rollemodel, begrundet Ole Bjørstorp pristildelingen. Endelig blev Ishøj Boldklub med fodbold på programmet hyldet med initiativprisen, som Sengel Denis uddelte. Ishøj BK fik i 2014 en ny bestyrelse, som har arbejdet målrettet for at skabe et solidt grundlag for en velfungerende ungdomsafdeling. Det har båret frugt. I 2014 havde Ishøj BK 20 medlemmer under 18 år. Ved udgangen af 2015 var dette sted til imponerende 267 medlemmer under 18 år. På drengesiden er de repræsenteret med hold på alle årgange. Ishøj BK har gjort en særlig indsats for at tiltrække piger og med god succes, for der er nu flere pigehold med piger, som ikke tidligere har været en del af det organiserede foreningsliv. Klubbens nye 2020-plan skal ikke blot sikre udviklingen af det fodboldmæssige, men også sikre social integration og virke kriminalitetsforbyggende. En ny bestyrelse har betydet nye tider for Ishøj Boldklub. Det har stor betydning for Ishøj Kommune, at de unge har et aktivt og meningsfuldt fritidsliv, og derfor var byrådet ikke i tvivl. Ishøj Boldklub skal belønnes med initiativprisen for 2016, sagde Single Dennis. I forlængelse af prisuddelingerne var der uddeling af erindringspriser til en lang række sportsfolk, da det forløbende år har vundet priser ved diverse mesterskaber. I alt modtog 119 aktive fra 17 foreninger en erindringsgave som en anerkendelse af deres resultater i det forgangne år. Det er langt flere i forhold til tidligere år, og gennem pokalfestens 21 år kun overgået i 2007, hvor 141 blev hyldet med erindringspriser. Forældre inkluderet i undervisningsprogram. Elever fra Gildbrugskolen fik i på, at de har gennemført et alternativt undervisningsprogram. De har været igennem et 30 ugers langt forløb med forskellige opgaver hver dag. Lørdag den 21. maj kunne 14 elever fra Grilboskronens 0. og 1. klasse så modtage deres diplom på, at de har gennemført undervisningsprogrammet Hip Hop. Et anderledes undervisningsprogram, hvor forældrene har spillet en betydelig rolle. De har nemlig hver dag siddet og hjulpet deres barn igennem forskellige opgaver med udgangspunkt i flodhesten Hip og kaninen Hops eventyr. Opgaverne har handlet om at skrive, læse, lytte og bruge fantasien til at bygge eller tegne. Det er andet år, programmet har kørt som et gratis tilbud på Gildbrugsskolen, hvor underviser Mette Mor står for undervisningsprogrammet. Målgruppen er de elever, der starter i skolen, og som ifølge Mette Mor, kan have gavn af et ekstra fagligt tilbud, for at kunne leve op til de krav, der i dag forventes af eleverne på det pågældende alderstrin. Vi oplever på Gildbrugsskolen, at en del elever er udfordret på områder, som blandt andet deres motoriske udvikling, ordforråd, evnen til koncentration og konflikthåndtering, siger Mette Mor. Det er netop de områder, som forældreprogrammet Hip Hop Dagligt træner med sjove aktiviteter, forklarer underviseren og uddyber. Programmet bliver borget af forældrenes lyst til at give deres børn et ekstra skub, deres nysgerrighed på skolens virke og ikke mindst deres store arbejdsindsats. Det tilbud har forældrene til 14 elever i henholdsvis 0. og 1. klasse takket ja til, og de kunne ved undervisningsprogrammets afslutning se et udsnit af de forskellige opgaver, som eleverne har lavet undervejs i forløbet. Eleverne udstillede nemlig små fortællinger, minitegneserier, dekorerede masker og robotter, som var lavet af æggebakker, paprør og andet genbrugsmateriale i skolens børnegalleri. Alt sammen opgaver, som har skulle styrke deres fin- og grovmotorik, forklarer Mette Mor. De har produceret et bjerg af ting, hvor 5 til seks af deres bedste ting er blevet udvalgt, siger Mette Mor. Undervisningsprogrammet, der er udarbejdet af Socialstyrelsen på baggrund af inspiration fra Kanada, foregår hjemme hos eleverne selv. Hver anden uge har Mette Mor besøgt hver enkelt elev og forældre og vejledt dem i opgaverne. Derudover har der været netværksmøder med de andre hip-hop-forældre og i alt 14 forskellige oplæg, blandt andet fra læsevejledere. Vi fylder en masse på forældrene samtidig med, at vi åbner skolen op fortæller Mette Mor. Undervisningsprogrammet er finansieret af skolen selv og kører også som et tilbud i det kommende skoleår. Sidste åbningsdag i svømmehallen. Søndag den 5. juni er sidste chance for at hoppe i Ishøj svømmehal i 2016. Svømmehallen i Ishøj står foran en omfattende renovering, og det betyder at det er ved at være sidste chance for at tage en tur i svømmehallen. Helt præcist er søndag den 5. juni sidste dag, hvor svømmehallen holder åben inden renoveringen til 30 millioner kroner går i gang. Renoveringen holder svømmehallen lukket frem til februar 2017 og derfor holder Svømmehallen et afslutningsarrangement på søndag for at markere, at Svømmehallen siger på gensyn i 2017. Vi har planlagt en masse aktiviteter for børn og voksne på denne sidste åbningsdag forud for renoveringen. Vi vil gerne benytte lejligheden til at sige tak for nu til alle dem, som bruger Ishøjs Svømmehal, og vi glæder os til en fornøjelig dag, siger Kai Strandgaard Hansen, som er leder i Ishøjs Svømmehal. Aktiviteterne på søndag giver blandt andet børn fra 8 år og op efter mulighed for at lære havfruesvømmeteknik og havfruedyk. Derudover er der mulighed for at få en havfru makeover med vandfast sminke og undervandsfotografering. Der er et begrænset antal pladser på havfruholdene, som kræver tilmelding i svømmehallen. Det er desuden en forudsætning, at man kan dykke, flyde på ryggen og klare sig på dybt vand. Der er også mulighed for at prøve kræfter med waterballs, som er en stor bold, man bliver lukket ind i og som gør det muligt at gå på vandet inde i bolden. Aktiviteterne er gratis ved køb af entrébillet til svømmehallen. Renoveringen af svømmehallen kommer blandt andet til at betyde, at glasfiberbelægningen skiftes ud med fliser i både bassiner og på promenadedækket. Derudover skal svømmehallen leve op til et nyt sæt miljøvenlige vandbehandlingskrav, der gælder fra 2017. Når svømmehallen åbner op igen, bliver det også med en ny række aktiviteter. Springbassinet rives ned, og i stedet bliver der etableret et bassin med en rutsjebane og et børne- og ungdomsområde. Sandskulturdag på Arken. Fredag den 10. juni inviterer Arken endnu en gang børn fra hele Vestegn og Storkøbenhavn til at bygge sandskulpturer på stranden ved museet. Det er en begivenhed, der hvert år samler flere end 1000 børn. Tiden nærmer sig for Arkens sanddag, der i år tager udgangspunkt i Arkens nye omgivelser kunstens ø. På vej til stranden skal børnene opleve og udforske øens skulptur og indsamle inspiration. Derefter går turen videre ned til stranden, hvor børnene med sand, skov og vand forvandler stranden til deres helt egen sandskulpturunivers. Når sandskulpturerne står færdige, henter orkestret Wonderbrass børnene fra stranden til tonerne af hornmusik. Dagen sluttes af med præmieoverrækkelse kl. 12.15, hvor de mest fantasifulde og finurlige sandskulpturer kors. Arken inviterer alle børnehaver, SFO'er og skoler til sanddag. Arrangementet er gratis, men tilmelding er nødvendig. Som pædagog og lærer er man velkommen til at forberede sig til sanddagen ved at udforske kunstværkerne, der er placeret rundt omkring på kunstens ø. Sanddag er en tilbagevendende begivenhed, som har fundet sted i mere end 20 år. Programmet fredag den 10. juni ser således ud. Klokken 8:30 til 9:30 alle børn ankommer og går over Kunstens ø ned til stranden. Klokken 9:30 til 11:30 sandskulpturerne bygges. Klokken 11:30 til 12:15 koncert med orkestret Wonder Klokken 12:15 til 12:30 Premieuddeling på scenen. Træktyveri i Ishøj. Mandag den 30. maj kl. 14.23 blev et par på henholdsvis 51 og 56 år udsendt for træktyveri på Fasanskældet i Ishøj. Paret blev opsøgt af tre udenlandske personer, der kom kørende i en sort bil bilen holdt ind i en buslomme hvor efter en mand og to kvinder rettede henvendelse til paret og begyndte at kramme dem. Kvinden gav damen en halskæde og guldring på, hvor efter de kørte fra stedet. Kort tid efter opdagede paret at deres smykker var blevet stjålet. Gerningsmændene beskrives som a mand med anden etnisk baggrund end dansk, 50 55 år. 175-175 cm høj med en muskuløs kropsbygning. Han var iført en hvid skjorte. B. Kvinde med anden etnisk baggrund end dansk, 40-45 år, 160-165 cm høj med en almindelig kropsbygning. Hun var iført lyserødt tøj. C. Kvinde med anden etnisk baggrund end dansk, 40-45 år, 160-165 cm høj, almindelig af bygning. Typen af triktyverier, hvor gerningsmænd vil forære halskæder eller andre smykker, skal man være meget opmærksom på. I disse situationer oplever politiet, at triktyverne ombytter personens egne smykker med falske guldhalskæder. Liga åbner ballet i Ishøj Byhave. Den 4. juni affyrer Ishøj Kommunes Kultur- og Fritidsudvalg startskud til dette års byhavekoncerter. Klokken 14 går popbandet Liga på scenen, og det bliver uden tvivl festligt. Senere på sommeren, den 2. juli og 6. august, vil Gasoline og Patrick Dorgan optræde i byhaven. Urban popbandet Liga kom på Danskernes Læber i 2013, da de debuterede på alle landets radiokanaler med Skylder der ikke noget, der betegnes som en nyklassiker blandt danske hits. I september 2015 blev trioen til en duo, da de tre vinder valgte at gå i forskellige musikalske retninger, og Liga består i dag af trommeslager Ihan Heidart og sangskriver sanger Nicky Russell. Bagkataloget tæller fem singler, og Liga har turneret landet rundt siden sommeren 2013. Det nu guld- og platin-certificerede samt prisvindende bands har måske rekorden i længste non-stop-turné på samme debutplade, hvilket vidner om kvalitet og fest i meget høj klasse. Og fest bliver der mere af i Isøj Byhav efter Liga-koncerten, i det Ishøj Medborger og Demokratiform i samarbejde med Isøj Ungeråd har arrangeret afterparty dømt ville snyde forsikringen. 42 mand fra Ishøj anmeldte dyrt elektronik stjålet. Det var bare ikke rigtigt. Det har kostet en 42-årig mand fra Ishøj 20-dages betinget fængsel og 40 timers samfundstjeneste, at han forsøgte at snyde sit forsikringsselskab i forbindelse med et indbrud. Det har retten i Glostrup bestemt. For et års tid siden anmeldte manden, at der havde været indbrud i hans bil, hvor der var blevet stjålet forskellig elektronik. Han indsendte en kvittering på køb af blandt andet en dyr computer og et dyr smartphone til sit forsikringsselskab. Da forsikringsselskabet gik sagen igennem, og opdagede man at de opgivne effekter ikke var stjålet. Det var langt billigere elektronik, der var blevet stjålet fra bilen. Den 42-mand blev efterfølgende meldt til Vestegnens politi, der satte en efterforskning i gang og besluttede at tiltale den 42-mand fra Ishøj for forsøg på forsikringssvindel. Forsøg, fordi han ikke nåede at få udbetalt erstatningen af forsikringsselskabet. Manden har efterfølgende erkendt at han sendte en forkert kvittering til forsikringsselskabet. I retten i Glostrup modtog den 42-mand dommen. Hermed sluttede lydavisen på genhør.